Velkommen til Fremtidens Klima her på Helgenæs Naturefterskole 9A. Vi har om CO2, O2, temperatur og fugtighed. Et arrangement, som strækker sig over 2 måneder. Ja, og her har vi så noget med lokalt klima. Så har vi her 2 felter, som vi gerne vil undersøge plantevæksten, der sker her på de her 2 måneder. Og herover der har vi stort set det samme. Vi har det bare inde i et lille drivhus. Fordi her der vil vi gerne undersøge, hvordan klimaet bliver, hvis man udsætter det for rigtig meget varme og tørke. Så vi har simpelthen lavet den her, som holder varmen inde og vandet ude. Så der bliver rigtig, rigtig varmt og tørt herinde, så vi kan undersøge klimaet, hvordan det bliver derinde. Men det er her, det sner, eller regner. Fordi det her, det er en fuldstændig eksakt kopi af den der, bortset fra den her, den er sejre. Der kommer også noget vand ned, så vi også kan se, hvordan det bliver, hvis det regner rigtig, rigtig meget i fremtiden. Så vi sådan også kan få noget at drikke en gang imellem. Derinde der har vi også sådan 2 felter. Et, hvor der er græs, og et, hvor der er knap så meget græs. Og det der får vi så nogle målinger, det er rigtig sjovt. Fordi så kommer vandet, det kommer sådan op fra himlen, og det regner bare ned i den her lomme her. Og den kører så hele vejen herned. Hernede der bliver det samlet, ned i sådan en lille beholderting, og kører så ind i en lille vandslange, hvor det så kan regne ned over det hele. Og så kan vi se, hvad for nogle arter, der hopper op der, hvis der kommer rigtig meget vand og rigtig, rigtig langt. Her ser vi et sted, hvor vi har klippet græsset her på den ene side, der kan vi se, og vi har skåret jorden op af her. Hvorfor har vi nu også det? Jo, det er fordi, at vi vil se, hvilke reaktioner, der kommer, når det er, vi nu har gjort det her. Ved det første del af græsset, der vil vi gerne se, efter vi har klippet det, hvilke slags planter, om de planter, vi nu nogenlunde har en forhåbning om, de vil komme op igen, og hvor hurtigt de vil vokse, da det er, at solen den har skinnet en hel del. Her, ved det her område, der vil vi se, om der kommer nye planter. Det kunne faktisk være spændende, hvis det gjorde. Eller om samme symptom vil ske, at samme planter vil migrere til det her område omkring med frø. Og vi vil så se en tydelig fotosyntese. Det kan vi se, at der er nogle små skud her på noget græs og så videre. Hvilket egentlig viser, hvad det er. Klimaet, det skal egentlig syntese det, vi nu har nu. Stille og roligt dansk landklima, ikke særlig varmt, ikke særlig fugtigt, ja, lidt varmt. Og det skal egentlig vise, hvor hurtig fotosyntesen er i det her, i sådan en slags klima her, med det vi nu har. Her har vi så det tørre og varme klima i det drivhus her. Det er fuldstændig det samme som den vi havde derovre lige før. Her er vi bare ikke nogen regnopsamler på, så der kommer regn ind i. Det vil sige, her der bliver der jo så stadigvæk varmt på grund af drivhuseffekten. Men der bliver samtidig også meget tørt, skulle det være så meget gerne blive, for der kommer ikke noget vand ind. Vi er i gang med at lave det her projekt, hvor vi har lukket noget jord inde i sådan et drivhus her, for at finde ud af, hvordan fremtidens klima muligvis kan udvikle sig. Den vi har lige her, der prøver vi på at undersøge varmt og fugtigt klima. Og lige nu er vi i gang med at måle med sådan en DLX datalogger, som logger dataen hen, og så logger det inde, så vi kan se forskellige målinger. Vi måler temperatur, CO2, ilt og lys. Og det er meget, meget vigtigt, fordi det er meget vigtigt, at man regner med, at det bliver varmere. Hvis vi skal gerne have temperaturen op herinde, det vi får ved drivhus, så skal det gerne, så skal vi prøve at finde ud af, hvad der sker med ilt og CO2-forholdet inde i den her lukkede drivhus her. Og der er så sket det, at der er næsten ikke mere CO2 tilbage, fordi planterne har omdannet næsten alt CO2 til ilt, fordi der har simpelthen været så meget varme og så meget lys, at de der planter, de har haft fuldstændig frit løb til bare at omdanne alt det der CO2 til ilt. Og der har ikke været noget til at bruge ilten igen. Så hvis nu for eksempel bliver ved med at lukke den her inde, så vil der ikke være mere ilt eller mere CO2 tilbage, så vil planterne dø. Så længe har vi ikke haft det stående, så det er ikke så slemt. Men det har stået her 3 uger nu, og det ser faktisk rigtig godt ud.